Hej og velkommen til mit Fyrkemeri 2011. Nej, sludder. 2012 til 2013. Det er alt det, man kan se her. Vi starter lidt med det småtte hernede. Først starter vi ned med T. Hansen. Det er sådan nogle lag eller fontæner. Dem har jeg 4 af. Jeg har 5, men jeg gav den ind til min lillebror. De er de små af dem. Og jeg har ikke været ude at prøve dem endnu. Det første år, vi har prøvet dem her egentlig. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg kan sige om den. Men vi går over til den helt store. Den lidt større af dem. Det er den helt store, det er det samme. Jeg kan sige om den det samme og sådan noget. Ja. Det tror jeg, den skulle være meget god, den her egentlig. Dem her er en små nogen her. Jeg tror, den der bliver god, den skulle være i hvert fald være rigtig flot og sådan noget. Være i meget lang tid. Ja. Så starter vi så. Så går vi så lidt herover af. Der har jeg nogle Aalborg Hyl. Aalborg Hyl i hvert fald. Fra AFAC, tror jeg det hedder. Ja, AFAC. De er rigtig gode, dem jeg anbefaler. Det er sådan nogle stå nogle, hvor de kan stå op i hvert fald. Og sådan der. Kan man se, at de står op. Så stiller man, der ligger den inde i. Der er der også fontæner, der er hyl i dem her. Dem jeg er stærkt anbefalet. I skal købe dem her, der er fontæne og hyl i. Ja. Dem er stærkt anbefalet. Så går vi over til den her. Det er sådan rigtig farlig. Den vil jeg anbefale ikke skal købe til mindreårige. Den skal man langt væk fra. Den er ikke anbefalet, I skal købe den meget dårligt. Der er lidt småtteri, der er lidt hyl i, Dragon Balls. Og så er der sådan nogle blinde nogen, jeg ved ikke lige hvad de hedder, men der er lige at teste en af dem. Den er faktisk meget god, sådan en der. Ja. Her kan man også se, at jeg har lidt fontæner og lidt hyl dernede i. Ja. Så går vi op til et, raketterne herovre. Der har jeg nogle raketter, jeg fik i julegaver nu, jeg kender. Der kan man se, der er sådan en der, og så er der, de skulle se, den der tror jeg, den var flotteste der. Og det er fra det mærke her. Jeg ved ikke lige, hvad den kostede, men jeg regner med, at den er 50 og agtig omkring der. Så går vi så lidt over til de T. Hansens raketter. Der er en pakke af. Der står T. Hansen dernede. I kan også se det her i hvert fald. Ja. Jeg tror, de skulle også være ret meget gode, har jeg hørt i hvert fald. De er meget flotte, tror jeg, de bliver. Ja, der er sådan noget lundesikkerhed på dem her. Det synes jeg er rigtig dejligt, det er der også på. Så går vi over til det store mix, som jeg kalder det, agtigt. Det skulle være rigtig godt. Jeg har været ude og prøve en af raketterne. Det lyder rigtig godt. Det er det her fra Harald Nyborg. Alt det her fra Harald Nyborg. Og de snyder lidt på billederne, fordi dem her to her. Dem to der, det er to raketter, eller ikke to raketter, to batterier. Der er 16 skud i, begge to af dem her. Og der er 7 skud i dem her, det er også to batterier. Og det er nemlig også 2 batterier, der er 2 skud i. Der er lundesikkerhed på der, det er rigtig dejligt. Så er der 4 bomberør i. Jeg ved ikke lige, hvor mange katter er i, men jeg tror, der er noget med lidt over 40. Ej, ikke 40, ikke 40. Hvad skal vi sige? Der ligger også lige 2 hernede, kan jeg lige se. Og de er ikke ret lange dem her, men de snyder lidt på billederne med dem. Men jeg tror, det skulle være meget godt egentlig. Så går vi til op til et hyl batteri, som man kalder det. Det er også fra AFAC. AFAC, det står lige dernede, hvis man lige kan se det. Der kan man gå ind på hjemmesiden og tjekke det ud. Jeg har været oppe og købt det på Industrivej, der er der sådan noget beskyttelsesagtigt. Den skal man være meget sikker på. Ja. Nu vil jeg lige sige alt det, man stærkt anbefaler. Dem her. Der kan man lige se, hvad de hedder dernede. Det hedder de. Og Aalborg Hyl, og det er raket. Det er et sortiment, jeg kan købe for 300 kroner. Det var faktisk meget fint til mig i hvert fald. Og jeg tror, at jeg vil
anbefale dem der, og dem er der så mange af. Men jeg ved sgu ikke endnu. Men jeg har aldrig været ude at teste dem endnu. Men jeg regner med, at jeg lige skal have en pakke mere af dem der. Så har jeg vist nok af dem her. Hvis det nu skulle regne, det ved man aldrig. Ja. Yeah. Men det var alt det fra i år. Og I må have et godt nytår. Og jeg laver en video til næste år igen. Til næste år. Med alt min nytårsrut. Der får jeg lige se det næste gang, der ligger. Der laver lige nogle hyler. Dem der hylfontæner. Der får jeg lige en runde her med alt det nytårsrut, jeg har. Fontænerne herovre. De store og de små. Og det var dem der, jeg ikke vil anbefale. De er ret dårlige. Og meget farlige i hvert fald. Dem vil jeg anbefale ikke til det. Ja. Stærkt anbefale dem, det her sæt her. Og til mange her. Det var vist alt for i år, jeg havde. Men jeg vil lave en... Der kommer sikkert lige en video ud med dem her. Med den her, sådan at man kan se, at den er farlig i hvert fald. Ja. Det var vist bare det. YouTube. I må have det godt, og I må have godt nytår til jer derude og alt muligt serier. Og håber, I vil like den og det hele, men I må have det godt. Hej hej.